kedelig start, så har vi startet med at sætte solstolen ud, og vi skal i gang med at pudse palmerne. Så vi bliver hele dagen og ses hernede. Hvad skal du nu, Frederik? Jamen, jeg tror, jeg skal ind og have noget mysli. Ja. Med rosiner. Hvad med kaffe? Jo, jeg skal også have en kop kaffe. Jeg har først kaffe på dagen. Den er jo lidt indstillet, så den smager bare endnu mere lækkert, end den plejer. Yes. Frederik, vil du ikke lige fortælle om kaffe på hold? Det vil jeg rigtig gerne. Kaffe på hold, det er, hvor man kan komme ind, når man bare køber en kop kaffe. Så kan man bare købe en mere, og så sætter vi en streg derop, og så hvis der er nogen, der godt kunne tænke sig en kop kaffe, men måske ikke lige har penge til en kop kaffe, så kan de bare få en fra kaffe på hold. Kaffe på hold. Så vær en holdspiller, og betal på 2, og drik en.